lige for at sige, at det har været en fornøjelse i dag. Med det hele. Det var godt at høre. Ja. Så det var egentlig bare det, og jeg håber, I har været tilfredse med vores kommunikation til jer også, og så videre. Jo, vi har ikke haft så meget at lave i dag, kan man sige. Så næste gang må I godt lade være med at følge jeres køretøjer op, inden I kører. Det er jo hele tiden en afvejelse, ikke? Men vi skal nok prøve at tage endnu mere, hvad skal man sige, af, så der ikke er så meget. Mindre. Ja. Altså, Så I har brug for mere end en genforsyn. Og vi fik der 2, gjorde vi ikke? Og I fik 2, fordi vi kom ud med en, før I overhovedet var i gamføling. Ja, og det er perfekt. For det var lige, den havde vi brug for. Den fik vi brug for, da vi skulle til at storme byen. Så det var perfekt at gøre det på den måde der, fordi så var den klar til os, og vi kunne selv, hvad skal man sige, gøre noget ved den, når vi havde brug for den, ikke?